Hello, boys. Where are we now? Down. What is Yes. the pub called? The oldest pub. No. Daily Water. Daily Waters. Og That's Thomas, where hvad we er der are. specielt ved pubben? Det er, at man kan putte alle mulige ting op, som man nu har lyst til at komme af med. Der er for eksempel en her, der har efterladt sit Mastercard. Ja. Har du nogle ting, du vil af med, Thomas, du vil hænge op herinde? Nej. Dine underbukser? Ja, i dit fjes. Nej. Hvor er du forfærdeligt menneske at sige sådan noget. Vi filmer lige lidt rundt og kigger. Der hænger rigtig mange ting. Undertøj. Fremmed valuta. En masse klistermærker. Kasketter. Undertøj. BH'er. And flags everywhere. Eller over det hele. Nogle gange så kører det lige lidt med that thing. Og nu kan jeg høre, at Thomas har fundet et klaver, så han spiller Queen. Skål.